Jeg har altid gerne vil være popstjerne, faktisk. Nej, ikke altid. Da jeg var ganske lille, der ville jeg rigtig gerne være brandmand. Min far han var med i det lokale frivillige brandkorps, og han havde sådan en flot hjelm. Men sidenhen, der har jeg rigtig gerne vil være popstjerne. Så bliver jeg skolelærer. Det er også okay. Det er også fint. Men en gang imellem, så kan man alligevel godt, kan jeg i hvert fald godt sådan tænke, var det nu det rigtige, der skete der, og det hele nu den helt rigtige vej, og kunne det have været anderledes måske? Var det den rigtige måde, jeg endte med at bruge mit liv? På den anden side, det der med at blive popstjerne, det er jo måske aldrig for sent. Og i aften kunne måske være en slags ny begyndelse. Vil I sige med på den? Hvad siger du? Ja! Det vil du sikkert ikke tro på. Jeg sætter mig ned og prøver at få lidt ro på. Mens jeg overvejer mit næste træk. Prøver på ikke at dø af skræk. Det kan jeg sikkert ikke overskue. Et par dage ad gangen højst endnu. Der er du på mit morgenspejl. Vind stille i mit sejl. Er det sådan det skal være? Er det sådan det ser ud? Er det bare sådan her? Jeg havde nok regnet med et ekstra skud. Det er næsten ikke til at tro på. Jeg sætter mig lige og får lidt ro på. Det er ikke sådan, er det vel? Bare slå tid ihjel. Er det sådan det skal være? Er det sådan det ser ud? Er det bare sådan her? Jeg havde nok regnet med et ekstra skud. Havde nok regnet med et ekstra skud. Er det sådan det skal være?
det sådan det ser ud? Er det bare sådan her? Havde nok regnet med et ekstra skud. Havde nok regnet med et ekstra skud. Havde nok regnet med et ekstra skud.